Ja, Asbjørn her. Ja, vi laver det sygeste stunt oppe fra højhus i GTA. Nu vil vi være, hvad der sker. Ja, og vi kører nu, sådan set. Og Atle, som går på Helm skole. Ja, som I kan se, burde man jo dø. Ja. Ja. Og han mistede intet liv. Ja, og vi viser lige, hvor det er henne. For en god gammel undskyld. Det er lige omkring derved. Ja. Vil I se den også? Nej, vi skal jo ikke spørge. Ved I hvad, jeg synes, det har ikke fået nok. Jeg synes ikke, vi har fået nok strik. Så det er så efter os. Ja, det synes jeg ikke. Jeg synes, den skal have noget mere. Og der kom lige en helikopter op der. Fantastisk. Ikke også? Som I kan se, er vi rent faktisk meget sjove. Og vi er, vi er sådan set bare bedste venner. Og vi er også 9 år. Ja, det kunne jeg da godt sige. Så skal jeg også søge på Lasse med Hatten Style. Nej. I skal da søge på GTA IV, og så kommer vores video frem. De har jo lige set. Er I med? I skal bare søge på Lasse med Hatten Style. Han er ikke lige så klog, som man troede. Og vi synes ikke rigtigt, vi har fået nok stjerner efter os. Altså politihelikopter og sådan noget. Er I med? Ja, godt. Så derfor bruger vi lige lidt snyd. For jeg gider ikke til at gøre noget dårligt. Og som man kan se oppe i hjørnet, har jeg lige fået 6 stjerner efter mig med en kode. Så kører vi i politibilen! Ej, så meget pis, mand! Og så har jeg den anden kode, så jeg slet ikke har politiet efter mig længere. Ja. Ja. Og så synes vi lige, at bilen ikke har fået nok skralder. Så den skal lige bruges til at dræbe. Ja. Asbjørn. Nej, det gider jeg sgu da ikke. Ja, og som I kan se, har jeg lige taget mig 6 stjerner nu efter mig igen. Og så gør vi os klar til, når det kommer et politi. Prøv lige at se. Hernede i hjørnet, der vil man se, at man har 6 stjerner efter sig. Ej, det er oppe i, det er Eller oppe man i ikke hjørnet. De er ikke engang hældet ind på mig endnu. De er sindssyge. Og der har vi sådan en... Og heroppe kan man også se, om man har 6 stjerner efter sig, eller man ikke har. Atle, vi har fundet en FBI-bil. Sygt. Det er en FBI. Må jeg godt stoppe den nu? Nej, sgu da. Vi skal lige se. Det er FBI-mænden, ikke også? Ja, det er FBI's. Så vi kan se, at det her er en FBI-bil. Rigtig faktisk ligesom den, vi før havde. Så nu har vi ikke politiet efter os længere. Og I kan finde koden inde på snyde.dk/GTA-IV. Ja. Ses! Tak for i dag. Slut.